Jeg står her sammen med Mathias Sanka, og vi har haft en fantastisk session med en masse børn, der ser op til Sanka, som har spurgt om alt mellem himmel og jord. Men grunden til, at vi står her, det er fordi, at Sanka er en kæmpe rollemodel og har valgt at kaste sig ind i kampen for diskrimination mod LGBT-personer. Og hvorfor har du valgt at tage den kamp? Først og fremmest, fordi det blev sat så meget fokus på racisme i fodbold. Og det er et sted, hvor vi er nået rigtig, rigtig langt i Danmark. Og derfor så synes vi, at nu kunne det ikke være rigtigt, at vi er nået så langt med det. Men at der slet ingen fokus var på at sige, at vi forbi og jeg selvfølgelig lige går for LGBT. Og jeg hørte dig sige til nogle af børnene, at det var vigtigt at være en god ven, både på og uden for banen. Kan du fortælle os, hvad det er for en forskel, du håber at gøre med de mange børn her, som du er en rollemodel for? De var jo alle sammen helt vilde. Ja, altså vi håber selvfølgelig på, at vi landsholdsspillere, og det er jo også der er gået ind i det her, det er spillerdrevet kampagne, som kører via spillerforeningen. Og også landsholdsspillere, vi håber selvfølgelig på, at vi kan være med til at anspore de her drenge, og få dem til at, ligesom, at være bevidste om, at sådan her skal man altså ikke snakke. De her ting skal vi holde os bare, fordi at ligesom at vi alle sammen kan se lidt forskelligt ud, så er det heller ikke helt sikkert, at vi alle sammen elsker de samme personer. Og det er jo det, der gør det så dejligt, det er det, der gør, at fodbold er så samlende. Det er, at det er alle mulige forskellige mennesker, som holder af den her sport, som er så let at være med til, fordi alle simpelthen kan være med. Og det ved vi, at det her, det er fremtiden. Det er dem her, vi skal have fat i. Det er dem her, som skal gøre det. Det er simpelthen så svært at få dårlige vaner i systemet, men vi ved, at vi kan i hvert fald de her unger til at være med på den rigtige. Hvorfor er det for dig sådan en person ind i maven, altså at gøre den her forskel? Så hvorfor vælger du at bruge tid og kræfter på det? Fordi jeg har mulighed. Og det er egentlig så simpelt, at det er fordi, jeg kunne ikke forstå, hvorfor der ikke blev snakket om det her. Og hvis der er en ting, jeg ved, jeg kan, så er det at skabe en eller anden form for debat og en eller anden form for opmærksomhed om ting. Og det synes jeg, at nu var det rigtige tidspunkt at bruge sin person og sit erhverv til noget bedre end blot at spare til det. Og sidste spørgsmål her, Kulle. Hvis du har et godt råd til alle dem, der sidder og ser med, som gerne vil gøre en forskel, og som i virkeligheden er allervigtigst, nemlig de store tavse flertal, hvad er dit gode råd så til dem? Så er mit råd, at når man hører det, om det så er rettet mod en selv eller ej, det er simpelthen at kommentere. Fordi der er så mange mennesker, som går og siger de her ting uden overhovedet at mene det. Og når du rent faktisk peger dem ud og siger, prøv at høre her, hvad er det for nogle ting, du siger? Jamen, så bliver de først der opmærksom på, at det, de gør, det er noget pjat. Og det er egentlig det, som vi håber på, at det kan være med til, at folk simpelthen begynder at lægge mærke til den her form for, ikke særlig rare måde at være. Så bryd tavsheden, bryd tabuet, det er nogle rigtig gode råd, og tusind tak, fordi du er sådan en fantastisk rollemodel og gør en kæmpe forskel for byen, men ikke for næste generation, som du siger, for alle børnene bag os. Det er fantastisk. Tak for det.